far. Hej, veninde. Jeg har fundet en del nede af vandet. Har du det? Ja. Må jeg prøve at se dig cykle på den der? Ja. Jeg gider ikke have den for. Nej. Kan du lige sige hej her? Hej. Vi kører en tur. Så, må jeg se, hvor hurtigt du kan køre. Det går stærkt. Og så herhen igen. Se nu, hvor du kører, du. Ja. Godt, så kommer du lige herhen og siger hej. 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 Hvad siger du? Hej.